Her ses først til sammenligning en fuldstændig normal livmoderhals, der er 43 mm lang og lukket i begge ender. Nogle gravide oplever, at deres livmoderhals modnes for tidligt. De får ofte plukkevejer, og som denne kvinde lændesmerter. Hun er i uge 26, og allerede på oversigtsbilledet får man mistanke om, at livmoderhalsen er for kort og er ved at åbne sig. Man ser fosterets hoved til venstre og fosterets ene hånd helt nede ved livmoderhalsåbningen. Og med lidt tålmodighed kan man få fremstillet den korte livmoderhals, der er kun 1-2 mm livmoderhals mod skeden. Og når man trykker på barnets hoved og presser det ned mod livmoderhalsåbningen, kan man se, at livmoderhalsen giver sig yderligere, således at der nærmest ikke er nogen intakt livmoderhals tilbage. Ved yderligere scanning ses, at der er åbning fra skeden og op i livmoderhalskanalen. Kvinden blev indlagt til aflastning og fødte en normal dreng til tiden.